Det er december, og julen den nærmer sig. I dag er vi taget ud for at se julemanden på arbejde, hvor han spørger de artige børn om deres juleønsker. Hej med dig. Hej. Hvad hedder du? Zeynep. Hej, og hvor mange år er du? Jeg er 5. Har du lige haft fødselsdag? Hvad ønsker man sig så til jul, når man er 5 år? Ja, jeg ønsker mig en Barbie. Sådan en dukkebadekar til sådan en dukke. I min telefon, fordi min er gået i stykker. Jeg ønsker mig et nyt ur. Et spionur. Et spionur? Jeg ønsker mig en taske. En taske? Alle de gaver, du deler ud af. Hvem pakker de gaver ind? Gør du det, eller gør dine nisser det? Nu var det jo nemt at sige, at dem sidder jeg og pakker ind, men det gør jeg ikke. Der har jeg jo alle vores nisser, som er oppe på legetøjsfabrikken i Grønland. Jeg tror du så, I skal have at spise den der. Må jeg gætte? Risengrød. Jeg elsker risengrød. Elsker du også risengrød? Og hvad er det, der så skal oveni? Smør. Du glemte en lille ting. Du skal huske at sige en stor smørklatte oveni. Og så drysser man rigtig godt med kanel ovenpå, ikke også? Nej, kanel. Ikke kanel. Julemanden vil gerne ønske alle børnene i Danmark en rigtig glædelig jul.